Det smadrer du selvfølgelig. Gør det. Du vil smide den ud. Jeg smider den da ikke ud, når du lige har købt den. Det er kedeligt, Bjørn. Der er alt for lidt, du ryger bare ned igen. Hej, det er mig. Det er det, jeg synes også. Om det er... Jeg kender ikke den, det er bare hos venner. Hvem er der? Mor. Det der Jesu Kristi lem. Har du velsignet mig? Kom ind. Der er ting, du ikke vil vide.